Hør den lille stær, den er så fornøjet. Morgenklokken ringer, og marken står i damp. Nylig er den vågnet, men altid i tøjet. Aldrig skal den sæbes og vaskes med en svamp. Den flyver højt under skyen. Den må passe på, den ikke falder ned. Den er fløjet langt bort et sted ned i byen. Den har nok en ven der, som ingen ved. Ja, det er dit yndlingsvers. Og de. Ja, skal den ud og rejse? Ja. Ja. Og de. Skal vi synge det igen? Nej. Nej, okay. Hvad skal vi så synge? Ja. Og det der første er så fint. Det der går første. Skal det kun være det med tromme? Ja. Okay. Er den ødelagt? Ja. Nå. Ja. Skal vi tage enebærbusk? Nej. Okay. Så lukker vi. Godt. Slut. Er vi færdige? Ja, er færdig. Okay. Okay. Så går vi rundt om en enebærbusk. Enebærbusk. Så går vi rundt om en enebærbusk. Tidlig mandag morgen. Så gør vi sådan, når vi vasker vores tøj. Så gør vi sådan, når vi vasker vores tøj. Tidlig mandag morgen. Så gør vi sådan, når vi skyller vores tøj. Så gør vi sådan, når vi skyller vores tøj. Tidlig tirsdag morgen. Og så gør vi sådan, når vi tørrer vores tøj. Så gør vi sådan, når vi tørrer vores tøj. Tidlig onsdag morgen. Så gør vi sådan, når vi ruller vores tøj. Så gør vi sådan, når vi ruller vores tøj. Tidlig torsdag morgen. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Tidlig fredag morgen. Så gør vi sådan, når vi skuer vores gulv. Så gør vi sådan, når vi skuer vores gulv. Tidlig lørdag morgen. Så gør vi sådan, når til kirke vi går. Så gør vi sådan, når til kirke vi går. Tidlig søndag morgen. Yes. Den var god. Ja. Slut. Slutbrud. Shoot the fish. Yeah. Yeah.
Ligger de ordentligt nu?